Hvis maskinen den skal starte, må man sætte den i gang. Derfor gør vi os parat til legetøjsmaskinens sang. Man skal spænde denne fjeder, trække hårdt i denne snor. Hvis man trykker andre steder, gør det heller ikke spor. Hvis man trækker i det håndtag, så man undgår kabelbrud. Ja, der er mange, mange tons af det, maskinen spytter ud. Den laver dukkehuse til, og huset dukker, hvis øjnene lukker, i dukkebukker. Og bløde bamse bjørne børn der brummer og slår på trummer som ekstra nummer. Den sætter fod i alle fodtog, så de futter trompeter trutter og dukken. Når det sprutter, når det river, når det futter, når det piver, hvad så det der kommer fra maskinens hjul? Det som alle børn har ønsket sig til jul. Den laver dukkehuse til, at huset dukker, hvis øjne lukker i dukkevugger. Den laver bløde bamse bjørnebørn, der brummer og slår på trommer som ekstra nummer. Den sætter fut i alle futtog, så de futter trompeter, trutter og dukken. Når det sprutter, når det river, når det futter, når det piver, hvad så det, der kommer fra maskinens hjul? Det, som alle børn har ønsket sig til jul.